Hej og velkommen til Kappalejpe. Kappen står bag kameraet, jeg står foran kameraet. Hej. I dag der skal vi lave Halloween-mad. Det vi skal have, det er nogle uhyggelige pastaer, eller spaghetti hedder det så, og kødbolleøje. Spændende leg. Jeg har selvfølgelig mine små assistenter med i køkkenet. Det er også hyggeligt. De har været i børnehave i dag. Jeg vidste ikke, jeg skulle lave mad. Var det ikke mig, du mente, eller? Så de er selvfølgelig trætte, men vi klarer det. Det gør vi hver dag. Det sviger bare lige lidt. Der sker ikke noget med dit øje. Hvad er det, der er sket der? Du må blotte tage min øje. Ja, dumme løg. Så bare lad mor skære løgene, ikke også? Hej, to. Hej. Er det mor Karls køkken? Det er det nemlig, ikke? Ja. Vi skal lave mad i dag. Hvad skal I lave? Kan du huske det? Kakasi. Hvad? Kakasi. Nej! Det er ikke fredag i dag. Det er så sådan noget værre noget. Det er mit lov, bror. Jeg tager lige løgene selv. Det går lidt op i øjnene. Hej. Har du fikset øjnene nu? Nej. Har du været børnehave i dag? Nej. Er det derfor, du er lidt træt? Jo. Yeah. Kan du sige subscribe og like? Skal du så hjælpe mor, når løgene er hakket, Karl? Ja, nej. Karl, jeg har den. De hopper sammen med mig. Jeg har hoppet med mig. Jeg har hoppet med mig. Jeg har hoppet. Så tag din briller op. Er det sådan, man laver monstermad, det her? Det er bare det, man bare. Hvad gør du nu? Jeg hælder bare løgene ned i en skål. Så du har hakket løgene. Ej, der kom der sådan en kral. Jeg skal bare lave en fars. Bille, han kører lige en tur i bilen. Er der ild i bilen, Karl? Jo, der er ild. Jeg tror, Bille han er sådan en ildmand. Så har vi Karl tilbage i køkkenet. Ja, vi skal have... Det er nogle Spider-Man! Ja, det er Spider-Man. Hvad skal I nu, Karl? Lave mad. Lave mad? Lave mad. Jeg laver Halloween-mad. Hvad er det? Vi skal lave blå spaghetti og kødbold. Du har set blå også, ja, der er blå der også. Vi skal lave blå spaghetti og kødbolleøjne. Men altså to bolle. Vi skal have kød i, ellers så kan vi jo ikke lave kødboller. Og det er det, man spørger op. Det er da ikke der, vi skal lave kødboller af, er det det? Nej, det er mad i mig. Vi må ikke smage, det er råt kød, skat. Det er råt hoved. Må man spise råt kød? Nej. Pille, ved det. Nu skal du lige hjælpe, for vi skal have noget mel op i. Det er mad i mig. Kan du tage tre af dem her og tage op i maden? Det er lidt mere. Nej. Mel, skat. Du må godt smage lidt af det. Mm. Ej, skat. Det er lidt i mig. Okay. Ja. Nå, så er det heldigt, det er nede i maden. Så skal vi have æg i. Det er mad i mig. Og nu kom der skrald ned i. Ej, mor. Sig det. Skal du smage noget? Det er oregano. Ej, du er ældre. Det er heller ikke meningen, at man skal gøre det sådan der. Du kan godt lide mel. Det er mad, Marti. Du må gerne smage, skat. Det kan godt smage lidt specielt, når det er her. Kan du godt lide det? Det her i. Oj! Det kunne godt være, at det skulle have været en lidt mindre skål. Eller lidt mere af det her måske. Så tager du det her, og så skal du bare lave en bolle her. Så skal det bare være sådan en rund kugle her. Skal du have en mere? Jo, det laver to lidt til mig. Okay. Hej, Bille. Hvad siger du? Hej, Bille. Værsgo. Nej, jeg kan ikke komme med, skat. Jeg står og laver kødboller til os. Jeg kan ikke komme med, skat. Bille, jeg kan ikke komme med nu. Bliver det lækkert, det dig, mor laver? Ja, skat. Tror du det? Så, skat. High five. Så skal vi vaske fingre. Vaske hænder. Så skal de bare ind i ovnen i 25 minutter. På et tidspunkt, så skal vi lave øjne på dem. Hvem siger du det til? Til kameraet. Er du stoppet med at stå i køkkenet nu? Ja, må du lave poller mig? Ja, det kan du godt, og du er dygtig til det. Tato! Fisker, jeg gør god tato! Jeg gør god!
En dragko. Ja, det er Avs. Det er jo snart Halloween, Cap, hvis du skulle have gået din næse forbi. Ej, der var det. Hvad siger du? Han vil lege senere. Ja. Så kan jeg jo lige vise et lille lifehack, ikke? Og hvis man er en lille svag ind som mig. Runden. Det er oliven til bankermand. Det var fandme et hack, det var. Prøv lige at skrive noget i kommentarfeltet, hvis det her det var en life changer for jer, eller hvis I godt vidste det i forvejen. Det er mig, der har lært dig det. Nej, det er ikke. Du har altid været sådan lidt... Hvordan kan det hjælpe? Vakuumet, det skal man løsne. Jeg skal danne vakuum. Ej. Imens at de her kødboller og sovsen, de bliver varmet op. Hvad hedder det? Ja. I de 25 minutter, så vil jeg gerne lige forberede øjnene. Det lugter virkelig meget lort. Udover der lugter lort, og der er mad derovre. Ja, det er så hyggeligt med børn. Nogle sorte oliven, fordi øjne, pupiller og sådan noget, det er jo sort. Dem skal jeg bare lige skære nu. Jeg håber, at det smager bedre, end det ser ud i hvert fald. Det er jo ikke gourmet-mad. Hvad laver du, Bille? Hvad laver du? Jeg er min mormor. Er jeg din mormor? Min mormor. Nej. Det er bisse, det er bisse, det er bisse øl. Er du okay? Nej. Nej. Det vi skal nu salt op i vandet. Du har kogt noget vand. Yes. Det er til spaghettierne jo. Det er en ret svær ret. Følger ikke loft, eller hvad? Frugtfarve i. Der skal træ i. Har du nogensinde lavet det her før? Nej. Nej, faktisk ikke. Jeg gjorde det, inden jeg fik børn. Du plejer altid at lave det til mig selv. Men også bare for at give lidt farve på hverdagen. Og så skal vi have pastaerne i. Hvad skulle det gøre, at du putter blå frugtfarve i vandet? Du har et gæt, Kasper. Til at gøre dem blå? Ja! Jeg er spændt på at se, om de bliver blå med det mængde, du har puttet i. Jeg tænker, hvis du putter for meget i, så har vi blå afføring i morgen. Ja, det blev faktisk grønt, fordi en gang, da jeg gik på efterskole, der drak vi sådan en... Det er ikke løgn, jeg kan selv prøve det derhjemme. Hvad kan du sidde og spise der? Så... Har du fået 25 minutes? Ja. Jeg hader det her. Det er ikke nogle gode grødelapper, du har der. Jeg synes ikke, det er meget hjælp, du har for dine køkkenmakker. Det er også okay. Så længe der er ro. Nu skal vi lave øjne på dem her. Så lægger man halve mozzarella-kugler ovenpå. Det snakker som du har gjort det før. Det har jeg ikke. Så skal det ind i ovnen igen. Du har lige styr på Bille, han ikke løber herhen. Han har styr på sig selv. Så skal de bare lige have 3-4 minutter. Ja! Yeah! Oj, ja, okay. What? Blå pasta! Så er det heldigt, vi skal have det. Hej hej. Nu er det prikken over i det. Det er jo ikke øjne endnu jo. Eller prikken i øjet. Nu er det øje. Så er der øjne. Altså, det er jo virkelig en nem Halloween børnevenlig ret. Nej. Du må gerne se, skat. Hvis du går og sætter dig på det der på stolen, skat, så kommer jeg med det. Nej, det er dumme. Det ser godt nok fjollet ud, hva'? Ej, det er mere igen. Skal vi få noget mad? Prøv at se her. Ej, skal du have sådan en kødbolle? Nej. Kan du ikke? Bosser. Er det en monster? Det er bosser. Det er bosser. Er de svære at suge op, skat? Hvad siger du? Baby. Baby? Åh, der er fedt! Ej, putte salt i. Vil jeg have den mor med at tage salt i? Salt og peber med den lille ske. Den får 5 ud af 5 zombieøjne. Jeg har smagt, og jeg vil sige, det er jo ikke en gourmet-ret. Børnefamilie vil jeg give den 8 ud af 10, fordi det er bare spaghetti med kødsovs, men der er lige en snært af noget sjovt, og den er nem, meget nem. Hvor mange øjne giver du maden? En fem. Så mange? Bille, hvad synes du om maden?
Smager det godt, Bille? Jeg synes, det var mellem. Er den god kendt? Det kan både være godt og dårligt, det her. Jeg tror, det er meget godt, når han er så mundlam. Tak fordi I så med på den her lille bitte video. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt. Husk at like og subscribe. Skriv en kommentar, hvis I gerne vil se flere af de her slags videoer her. Det var mega sjovt og hyggeligt. Hej, hej, Karin. Hej, hej. Hej. Peace.